føre igennem. Hvis det overhovedet kan lade sig gøre. Det er det mandat, vi har for regeringen. Så der bliver ikke tale om, at jeg rejser diskussion om, at der skal sætte en kirkestat. Det er med. Det glæder mig rigtig meget til. Det er jo tænksomme mennesker. Altså, det er en del af deres arbejde at tænke over tingene som biskop. Og det mener jeg sådan bredt forstået. Og han er også godt tilfreds med den nye kirkeminister. Jamen, umiddelbart så synes jeg da, når det skal være, at det er meget fornuftigt valg. Jeg har indtryk af, at Marianne Jelved er en rolig og for præster og 140 eller præster, der har været under 10 år i tjene. Det synes jeg egentlig ikke er, hvor fornyelsen ligger. Prøv nu også nogle gange fra politisk hold at have en glæde over, at der og være sit sted i landet, og være sit køn, så er det slået. Christian Bøger, han siger, at han forventer lidt roligere tider for kirken. De kristne, og jeg ved så ikke, hvem de andre er, fordi hans ansvar var... Han står stærkere ved, at det er Marianne Jelved, der kommer ind og bliver kirkeminister, altså til hinanden indtil i kirken, for der er jo meget uroet og diskussion for at sætte folkekirken i et bedre lys. Jamen også blandt folkekirkens præster om at indføre loven, og vise af par samme køn, så han var jo ikke, kan man sige, ud af trit. For en ny styringsform for Folkekirken kommer med sit endelige udkast inden så længe, så følger vi op på Marianne Jelveds håndtering af den sag. Religionsrapport er slut. Jeg synes, at Oson-perioden fra 2007-2011 erhvervsminister. SF har, mest i baglandet, været hårdt trængt af regeringssamarbejdet med Socialdemokraterne og De Radikale, der har målt på selskabsskattelettelser, finanslov med de borgerlige partier, aflivning af øremærket barsel til mænd og nej til købesex og betalingsring, og nu bare er nævnet nogle få af SF's verdensbørn. Den helt store